Ja, der skal der altså ikke rive trådene ned, så bliver det upopulært. Jeg hedder, at man kommer til at det ikke over. Du skal bare holde dig helt til højre her. Jeg kører helt meget om. Det er hovedgaden der. Det er Fortorv. Ja. Jeg skal trådene her. Det var tæt på. Ja, det var det. Jeg skal også lige på opslag. Vi har fået den verdens bedste chauffør på her. Han har rigeligt at se til. Der bliver hævet noget i stængerne og fyret noget af. Ja, den der gamle gas 66 foran der, den hiver noget efter vejret. 8-cylindrede benziner. Der er gang i en lokal losplads. Ej. Jeg tror, det er løgn. Okay. Nu begynder problemerne. 144. Yeah. 139. Vejen bliver lidt smallere her, som I kan se. Og for enden er der flod, så det bliver lidt spændende nu. I just tell, you can tell Rasmus. Rasmus, vent lidt med at køre. Vi kommer til floden nu. Når du skal over den, så alt hvad du har, begge difflok og lavt gear. Only deep. That's a little bit deep. Slowly. Var der nok af, Rasmus? Og vi har fået Jan bag roret igen. Og han synes, det er sjovt at køre fælde træer. Han er kold som jordbær i. Prøv at se. Ej. Jeg troede, man er ikke der boet mennesker her. Ja. Det gør der. Der er små børn, men hvad sker der? Det er jo synd. Det er bare Stille og roligt. Den er havbund. Ja. Det er sgu havbund. Nu vil Jan have, at den skal have godt med salt over det hele. Det er fornemt. Så kniver det bare lidt med veksel. Og veksle mellem gearne. Som sædvanligt.